Vandkortet, det er livet. Det er vores, det er det, vi lever for. Det er psykisk overspillende, at man har flere, der sidder og råber på sit eget hold, end de andres. Vi har faktisk gjort det 4 år i træk. Nu skal vi i hvert fald. Det er jo lidt et pres, fordi der er jo nogle forventninger til en, når man har. Ja, nu vandt vi jo så også pokalmesterskabet og præmieturneringen. Kom her og støt os. Kom og hen på os til det, fordi vi skal bare. Vi skal vinde. Det er en god sag.